Den menneskelige hofte har igennem evolutionen udviklet sig til at være en meget stærk og meget effektiv støddæmper. Hvis vægtbærende og støddæmpende dele og trin er vævet, der er vokset fast omkring lårbensknoglen, fjeder-trampolinmusklen, ledkapslen og ledlæben. Og disse dele er på hver deres måde skabt til, at ved vægtbæring at lede de store kræfter, der går igennem hoften uden om kugle og skål, og altså holde kugle og skål så vidt muligt fra hinanden, for effektivt at støddæmpe hoften, og derved beskytte og minimere slidet på den bløde og eftergivende ledbrusk mest muligt. Et job, som de tilsammen i den sunde og stærke hofte udmærket er i stand til, vel at mærke ved normal kropsvægt. Man kan også sige, at når der bliver lagt vægt på benet og lårbensknoglen skydes opad, så er det støddæmperens 4 vægtbærende deles opgave, at ved hjælp af det lille fjederrum, der er imellem kugle og skåls ledbrusk i den sunde og stærke hofte, at modvirke og bremse lårbensknoglens opadgående bevægelse, inden den når op i hofteskålens bund. Og det sker i disse 4 vægtbærende og støddæmpende trin. Det tredje trin, og helt sikkert den vigtigste og stærkeste del af hoftens støddæmper, er ledkapslen. Og for at forstå, hvordan ledkapslen kan være vægtbærende og støddæmpende, så skal vi lægge mærke til, at uden på ledkapslens inderste del, kapselligamentet, ligger der en næsten fuld sluttet ring af nogle af kroppens stærkeste ligamenter. Og det er selve placeringen af disse stærke ligamenter, som giver ledkapslen dens vægtbærende og støddæmpende egenskaber. Og igen tættere på og mere detaljeret. Hofteskål og ledspalte/fjederrum. Kapselligament, slyngeligament, ligament på indersiden af ledkapslen og det store Y-ligament, som forfra ligner et stort omvendt Y, og som er kroppens stærkeste ligament, der har en trækstyrke på over 350 kilo. Og for at forstå, hvordan ledkapslen kan være vægtbærende, så skal vi for det første lægge mærke til dette stærke ligament, her vist i mørkeblå, som er en af de 3 stærke ligamenter, som ligger uden på ledkapslens inderste del, kapselligamentet, og som i den ene ende er vedhæftet på bækkenet bag ved hofteskålen, og så ligger det svøbt hen over lårbenshalsen, hvor det er delvist vokset sammen med kapselligamentet, og vedhæftet i den anden ende foran nederst på lårbenshalsen. Dette ligament kan tilsammen med kapselligamentet beskrives som værende et slyngeligament, som ligger svøbt hen over lårbenshalsen, som uden det underliggende kapselligament ser sådan her ud. Og den anden vigtige ting, vi skal lægge mærke til vedrørende ledkapslens vægtbærende egenskaber er, at den øvre og allerstærkeste del af kroppens stærkeste ligament, det store Y-ligament, ligeledes ligger placeret som en utrolig stærk forstærkning oven over slyngeligamentet.
Og denne utrolig stærke ligamentformation, bestående af slyngeligamentet, og den øvre og den stærkeste del af det store Y-ligament, som er så vigtig for ledkapslens vægtbærende egenskaber, ser sådan her ud fra siden. Og sådan her ud bagfra. Og så igen set oppefra på en CT-scanning i et tværsnit af hoften, hvor vi først kan se, at det hvide signal og aftegninger af bækkenet og lårbensknoglen, og det grå signal af bløddelene i hoften, ligamenter og muskler. Og på dette tværsnit, som er nederst, kan vi se, at det er i plan med lårbenshalsen på lårbensknoglen, set her. Og det næste, lidt højere op, skærer igennem ledkapslens indre, først i plan med slyngeligamentet. Og dernæst lidt højere op, igennem det store Y-ligament, som ligger her. Og her skal vi også lægge mærke til en lille, men vigtig detalje, at lårbensknoglen og lårbenshalsen, set oppefra, er vinklet en smule bagud. Og man må antage, at det er så ledkapslens stærke vægtbærende ligamenter, som jo kommer bag fra bækkenet, bedre kan få fat i lårbensknoglen, og mere effektivt kan udføre deres funktion at støddæmpe lårbensknoglen. Og set forfra kan vi se, hvordan de kan gøre dette. Fordi når benet går i jorden, og der kommer vægt på benet, så er det denne utrolig stærke ligamentformation, bestående af slyngeligamentet og den stærke del af det store Y-ligament, der ligger perfekt anatomisk placeret til at modvirke og opfange en stor del af vægten, der bliver lagt på benet. Og derved bruge vægten båret oven på hoften til at bremse og støddæmpe lårbensknoglens opadgående bevægelse op i hoften, og presse lige ned på lårbenshalsen og lårbensknoglens top, i den retning, hvor lårbensknoglen er allerstærkest, nemlig i det lodrette aksielle plan. Hvilket jo så nu også betyder, at en stor del af vægten båret oven på hoften nu bliver båret ned igennem denne stærke ligamentformation og ned på ligamentsædet på lårbenshalsen, som den ligger i, og som vi kan se er formet som en sadel, hvis bund er fuldstændig vandret. Fordi den jo er formet af de to modsat lodrette tryk, vægten på benet og vægten oven på hoften, som vi skal huske på, begge er kræfter, der set forfra hele tiden er lodrette igennem hele gangcyklussen. Og ser vi lårbensknoglen i et tværsnit, så kan vi se, hvordan vægten bliver båret ned igennem knoglevævet, der understøtter ledkapslens vægtbærende områder, både på lårbenshalsen og på ligamentsædet på toppen af lårbensknoglen. Og derfra videre ned igennem lårbensknoglens rørknogle. Og det er interessant at se, hvordan knoglevævet igennem evolutionen har formet sig nøjagtigt til den selv samme buede velvingeform og vægtbærende struktur,
som arkitekter igennem årtusinder har brugt til effektivt at lede og fordele vægten ned for højtliggende strukturer. Og her er et andet godt eksempel fra internettet af lårbensknoglens indre knoglevævsstruktur og bærelinjer, sammenlignet med en anden arkitektonisk struktur. Hvilket jo også understreger hele lårbenshalsens tilstedeværelse i hofteledet, som værende en uundværlig del for ledkapslens vægtbærende struktur og egenskaber. Noget, som lægevidenskaben også selv indirekte har konkluderet, ud fra erfaringer med varierende typer af girdlestone-operation, hvor man har været nødsaget til at bortoperere beskadigede dele af lårbensknoglens top. Og dette har lært dem, at jo mere der bibeholdes af den øvre del af lårbensknoglen, jo bedre kan resultatet og aktivitetsniveauet blive for patienten. Når omstændighederne som eksempelvis her har tilladt, at man kun har fjernet lårbenskuglehovedet, men bibeholdt lårbenshalsen, som jo netop også er den knoglestruktur, der er så vigtig som støtte for ledkapslens vægtbærende egenskaber. Og ser vi hoften fra siden, så kan vi bedre se og forstå, hvordan denne stærke ligamentformation kan udføre sin opgave i ledkapslen, at bremse og modvirke, og derved støddæmpe lårbensknoglens opadgående bevægelse op i hoften. Og det kan den jo, fordi den ligger hen over lårbenshalsen og lårbensknoglens top. Og vi kan også se, hvordan en stor del af den vægt og kraft, der bliver lagt på benet, og som opsamles af slyngeligamentet og det store Y-ligament, hvordan denne vægt ledes uden om kugle og skål og videre ind på bækkenet. Og ligeledes se, hvordan en stor del af den vægt, der bliver båret oven på hoften, bliver båret ned igennem disse ligamenter og videre ned igennem lårbensknoglen. Og set fra siden er det også nemmere at se og forstå, hvorfor det i hele taget er, at disse stærke støddæmpende ligamenter kommer under træk, når de kommer under belastning. Som jo er de to modvirkende kræfter, vægten på benet og vægten oven på hoften. Og det er dette træk, som stiger til enorme kræfter under fysisk aktivitet, som igennem evolutionen har været med til at udvikle ligamenternes store trækstyrke. Så man for det store Y-ligaments vedkommende har mål til at være helt over 350 kilo. Og at kroppens allerstærkeste ligamentformation lige netop ligger placeret her, øverst, hen over lårbenshalsen og lårbensknoglens top, bekræfter også over for os ledkapslens funktion som værende en meget stærk vægtbærende støddæmper for lårbensknoglen og for hofteledet. Og fordi at ledkapslens ligamenter alle er delvis sammenvokset, så de udgør en samlet helhed, således den vægt, som den stærke ligamentformation opfanger,
også ud i ledkapslens andre ligamenter, som også fungerer som en helhed, der leder vægten videre ind på bækkenet, alle de steder, hvor disse stærke ligamenter er vedhæftet bækkenet. Hvilket igen betyder, at en stor del af vægten båret oven på hoften bliver båret ned igennem alle ledkapslens ligamenter og videre ned igennem benet og lårbensknoglen. En langt nemmere måde at forstå, hvordan ledkapslen kan bære en stor del af kropsvægten ned igennem lårbenshalsen og lårbensknoglen er, at det i virkeligheden minder meget om, hvordan man med håndens greb omkring håndtaget bærer kroppens vægt ned igennem en krykkestok. Fordi ledkapslens utrolig stærke vægtbærende ligamentformation jo ligger hen over lårbenshalsen på lårbensknoglen, på samme måde som hånden ligger hen over håndtaget på krykkestokken. Og nøjagtigt ligesom man føler et stort tryk i håndfladen ned imod håndtaget, når man bærer kroppens vægt, så vidner ledkapslens ligamenters ekstremt udviklede trækstyrker også om det store modtryk, som ledkapslen og især den stærke ligamentformation i kernen af ledkapslen trykker ned imod lårbenshalsen og lårbensknoglens top under maksimal fysisk aktivitet. Og det er dette store, lodrette nedadgående tryk, som vi så tidligere, har været med til at forme lårbensknoglens indre knoglevæv, og som vi her kan se udefra, også har været med til at forme den øverste lodrette del af lårbensknoglens rørknogle. Nøjagtigt ligesom det lodrette opadgående tryk nede for skinnebenet har formet den nederste lodrette del af lårbensknoglen, lige over knæet. Men ser vi lårbensknoglen i dens fulde længde på denne meget præcise tegning for Grays Anatomy-bog, så kan vi se, at disse to lodrette tryk i lårbensknoglens aksialplan ikke liner helt præcis op på midten af lårbensknoglen. Og at lårbensknoglens midterstykke er formet i en svag S-form. Hvilket jo er fordi, at set forfra, så er der en større afstand imellem vores hofter, end der er imellem vores knæ. Og det er denne lille uoverensstemmelse, som vores forunderlige menneskekroppe igennem evolutionen har løst ved simpelthen at forme den midterste del af lårbensknoglen i en svag S-form, som kun vil betyde en minimal forringelse af lårbensknoglens styrke i det lodrette aksielle plan. Det vil altså sige, at både lårbensknoglens indre og ydre udformning ikke er et tilfælde, men præcis formet af de kræfter, der går igennem hoften, hvilket igen bekræfter ledkapslens funktion som værende en meget stærk vægtbærende støddæmper i hoften, som leder en stor del af den vægt og kraft, der går igennem hoften uden om kugle og skål. Og som ved de andre støddæmpende elementer, så er det også vægten oven på hoften, der tilsammen med ledkapslens fjedrende egenskaber, der er med til at trække lårbensknoglen ned i neutralstilling igen, når benet igen slipper jorden. Hvilket resulterer i, at det tredje trin
Ledkapslen er en meget stærk vægtbærende støddæmper. Ledkapslens ligamenter er som sagt meget stærke og har en stor trækstyrke, for at de netop ikke skal blive trukket fra hinanden ved stor belastning, når de skal bære meget vægt eller ved stød op igennem benet. Men det er velkendt, at ledkapslen fra inderst til yderst har flere svage steder, hvor den kan revne ved overbelastning. Som her beskrevet i G.G. Davis' anatomibog, som man kan finde uddrag af på nettet. Hvor de beskriver, at ledkapslens inderste del, kapselligamentet eller ringligamentet, er stærkest i den øverste og forreste del, hvor den er tykkest, og svagest bagpå og i den nederste del, hvor den er tyndest. Og de fortsætter med at fortælle, at ledkapslen har 3 svage steder. Det første er på bagsiden af ledkapslen, cirka midt nede på lårbenshalsen, der hvor ledkapslen er mest åben, som er cirka her. Bare på bagsiden. Og så er der et svagt punkt imellem de 2 meget stærke bånd af det store Y-ligament, som ligger foran på ledkapslen. Som et stort omvendt Y. Hvor dette bånd er stærkere end dette bånd. Og det tredje svage sted er imellem det store Y-ligaments inderside og det inderste ligament, som ikke er nær så stærkt som de andre ligamenter. Og nøjagtigt ligesom det inderste kapselligament er ledkapslen som helhed stærkest i den øverste og forreste del og svagest i den bagerste og nederste del. Og netop fordi at ledkapslen er vægtbærende, er det ikke overraskende, at ledkapslen kan revne på indersiden eller i den nederste del, hvis den bliver udsat for, at lårbensknoglen bliver presset for voldsomt opad. Og hvorfor ledkapslen er mest tilbøjelig til at revne lige netop på indersiden i den nederste del af ledkapslen, vises bedst sådan her. Fordi at ledkapslen, her repræsenteret af den blå elastik, som helhed kan betragtes som en lasso, der sidder svøbt omkring lårbenshalsen, hvor den inderste og nederste del også er vedhæftet bækkenet, her repræsenteret af min hånd, sådan her. Så når lårbensknoglen presses for hårdt opad med for stor en kraft, sådan her, så er det indersiden, der kommer under et voldsomt træk, og så revner ledkapslen simpelthen på indersiden i den nederste del, der hvor ledkapslen er svagest. Det er også vigtigt at nævne her, at ledkapslen også kan revne ved mange små separate hårde stød, og at ledkapslen kan syes under en kikkertoperation i hofteledet. De rigtige undersøgelser for at se efter skader på ledkapslens ligamenter er med en ultralydsundersøgelse eller med en MR-scanning med kontrastvæske, eller endnu bedre med en kraftig 3 Tesla MR-scanner, som de for eksempel har på Hvidovre Hospital. Men vær opmærksom på, at selv den rigtige MR-scanning viser sjældent det fulde skadesomfang på billederne, og det i stedet kan være nødvendigt med en kikkertoperation i hofteledet for at konstatere dette, men hvor man så også kan få revnen syet og ordnet med det samme. Meget alvorlige ledkapselskader kan dog også sagtens ses på en mindre 1,5 Tesla MR-scanner, som de fleste hospitaler har, hvor en skade kan se sådan her ud. Hvor vi kan se, at revnen på ledkapslens inderside og bagside er fuldstændig sammenfaldende med ledkapslens kendte svage områder. Og hvor skaden også er fuldstændig tydelig på både T1 og T2 scanningsbillederne, som bliver taget under den samme scanning. Hvor skader giver et mørkt signal på et T1-scanningsbillede,
og et lyssignal på et T2-scanningsbillede. Det er i dag velkendt, at mange mennesker går rundt med smerter i hoften, som er et mysterie for lægevidenskaben, og som hoftelæger ikke kan forklare ud fra deres forståelse af hoftefunktionen som en krykkestokfunktion, hvor al vægt igennem hoften skulle blive båret alene igennem lårbenskuglehoved og hofteskål. Men dette er en yderst primitiv og sagt lige ud forkert forståelse af hoftefunktionen. Og forstår man i stedet, at hoften igennem evolutionen har udviklet sig som en perfekt vægtbærende støddæmper, hvor det er ligamenterne, senerne og musklerne i ben og hofte, som bærer vægten igennem hoften. Så er det let at forklare og forstå, at det kan være smertefuldt for mennesker, som er tvunget til at gå rundt med større eller mindre udiagnostiserede skader på hoftens ellers stærke vægtbærende ligamenter, og som typisk for senere ligamentskader udstråler smerte i hele det omkringliggende område, og som via nervebanerne kan give følelsesforstyrrelser langt ned i benet og i foden i den side, de er placeret i. Men dette er det sande skadesbillede, som enhver hoftelæge med tanken af hoften som en krykkestokfunktion får meget svært ved at kunne sætte sig ind i. For en mere detaljeret gennemgang af hoftens vægtbærende støddæmpere og af hoftens fulde og samlede støddæmpende hoftefunktion, så se venligst videoen Den menneskelige hoftes fulde vægtbærende og støddæmpende hoftefunktion. Se også videoen Den sande hofte del 5, der viser hvilke konsekvenser det har for hoftepatienter, hvis sundhedspersonel handler ud fra den forkerte forståelse af hoftefunktionen. Og videoen Den sande hofte del 6, årsagen til primær slidgigt/artrose, og se hvordan man kan risikere at svække sin vægtbærende støddæmper, hvis man for eksempel har et arbejde, hvor man er tvunget til at sidde ned for lang tid dagligt med tryk og stræk på sine vægtbærende dele i sine hofter.